Hvis du kunne tænke dig et sommerhus, hvor bæredygtighed også er i fokus, så er der mulighed ved Scanlux for at vælge en facadepåklædning i Superwood. I dag har vi besøg af Ole Dalsgaard fra Superwood. Ole, kan du ikke fortælle os lidt omkring, hvorfor er det, at jeres facader er mere bæredygtige end traditionelle facader? Det vi har gjort ved de brædder, der sidder på dine huse, det er jo, at vi har gennemimpræneret dem, så vi har mange dobbelt træets holdbarhed i forhold til udgangspunktet, så alene det er jo bæredygtigt. Vi køber kun certificeret træ. Vi er one-stop hos os, så vi laver alle processerne. Og det vil jo sige, at vi kan sælge en facadeløsning til dig, hvor vi ved præcis, hvad er det, den facadeløsning bidrager med positivt på bygningens CO2-aftryk. Det bliver jo en til dine fordele, og dermed også dine kunders fordel. Hvor længe holder din beklædning i forhold til sammenlignelige grænbeklædninger? Altså for det første er der ingen sammenlignelige grænbeklædninger, for vi er de eneste i verden, som kan gennemføre den her gennemimprægnering på græn. Det har også noget at gøre med, hvor mange kræfter bruger man på at lave vedligehold, hvordan er det konstruktivt lavet osv. Ole, vi oplever, at rigtig mange kunder er rigtig glade for jeres transparenter fra Zink, fordi at de oplever, at de ikke skal male sig tit. Altså hele den her forpatinering er jo bæredygtig, fordi den kræver egentlig bare, at man lader naturen gå sin gang.